står her ved Isefjorden i Holbæk. Føler du dig ikke ligesom en robot? Og om lidt skal vi i gang med feltarbejde, men først skal I lige se omgivelserne. Og vi skal jo måle i pelagisk økologi. Hvordan vil du karakterisere den her lokalitet? Den her lokalitet, den hedder jo Isefjorden, og det er den største fjord på Sjælland, og en af de større fjorde i Danmark. Og det er en meget typisk dansk fjord, forstået på den måde, at den er relativt lavvandet. Det dybeste sted er 20-30 meter, men gennemsnitsdybden er kun 7-8 meter. Så er den karakteriseret ved at have blødbund over det hele. Det vil sige, at bunden består af sand og mudder. Livet i fjorden er domineret af ålegræs. Plantelivet i fjorden er domineret af ålegræs. Så det, på den måde er det en typisk dansk fjord, som de fleste danske fjorde. Så er den omgivet af landbrugsarealer, stort set hele vejen rundt, og er derfor svært belastet af næringssalte fra landbruget, kvælstof og fosfor. Og der har været eutroferingsproblemer i den tidligere med indsving. Det er ikke så slemt længere. Hvis vi sammenligner den med andre danske fjorde, så vil den være ikke svært belastet, men dog påvirket af mennesker, fordi den er omgivet af landbrug. Super. Hvad med hensyn til saltholdighed? Jamen der er det jo en relativ salt fjord, forstået på den måde, efter danske forhold, fordi saliniteten her kommer næsten aldrig under 20 promille. Mange fjorde i Danmark har meget lav salinitet, helt ned til 4-5 promille. Det har Roskilde Fjord for eksempel, i hvert fald i den inderste del. Om sommeren så kan der være det, vi kalder et salt- og temperaturspringlag herude, forstået på den måde, at hele vandsøjlen faktisk bliver opdelt i to. En øvre del, som er relativt fersk, hvor saliniteten kan være noget lavere, og så en nedre vandmasse, hvor saliniteten faktisk kan komme helt op på 30 promille. Og hvordan kan det være, at der er så lav saltholdighed? Det er fordi, at Isefjorden modtager ferskvand fra en masse vandløb og elve, som løber ud i fjorden. Så når det regner om sommeren for eksempel, så bliver ferskvandstilførslen meget større. Og da ferskvand er lettere end saltvand, så vil det ligge så øverst. Så nogle gange, hvis vi sejlede ud en dag, hvor det havde været meget stille vejr i lang tid, og vi lige havde haft et stærkt regnvejr for eksempel, så kunne vi godt måle promillen ned til 10 promille i overfladevandet, og så 30 promille i bundvandet.